Nå, du kigger nu. Hvor sjovt. Nej, du gør den igen. Hvis jeg var ham, så ville jeg slet ikke gå med min hund. Mine kamera gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Kæft, jeg bliver ret af den, mand. Alle, der ser den her flad og griner. Ej, Jacob, jeg skal lige have det. Jeg skal lige have det. Stop. Ej. Nå, du... Sjovt, det kun lige der. Det må være... Ej, nu går den selv. Okay. Den var ikke død.